lagt mærke til, at der er altid noget, der er nogle specielle firmaer, der tager hensyn til det og det og det, men jeg ved ikke, jeg tænker ikke rigtig over det. Det må være noget med noget moral om børnearbejde, og om de bruger nogle rigtige produkter, økologiske og sådan noget. Der er ikke nogen unge mennesker, der sådan tænker over, hvad de køber. Nej, det vi køber det jo bare. Altså, ja. Sådan det. Selvfølgelig, man synes, at det er lidt federe at købe et eller andet sådan, det ved jeg ikke, et eller andet, man ved er lavet sådan ordentligt, men jeg tror, at man går ikke direkte og leder efter caféer, som er, det ved jeg ikke, miljøvenlige og gode mod dyrene, jeg ved ikke hvad. Altså, det er man jo egentlig lidt, eller man er jo ikke ligeglad, men man tænker ikke over det. Altså. Ja, jeg vil ikke sige, at jeg sætter en etisk forbruger, altså det tænker jeg ikke lige over, når jeg står nede i Netto. Min kæreste har godt nok fået mig til at købe økologisk gummimælk, men altså længere køber den ikke. Man tænker virkelig ikke over sådan noget. Det er dumt. Det burde være sådan, så man ikke har noget valg. Det er også fordi, man kan ikke rigtig se sådan, jeg kan ikke rigtig se, hvordan det påvirker alt sammen. Altså jeg tænker ikke sådan, jeg tænker ikke, at det bliver bedre af, at jeg måske lige tager toget i stedet for flyet eller et eller andet, fordi altså, det er jo stadig det samme. Så derfor tænker jeg jo bare på, hvad jeg gider betale for. Sådan lidt egoistisk, ikke? Jeg har hørt om det. Ja, det tænker jeg også lige. Jamen det er jo sådan et begreb, der bliver brølet ud alle steder, ikke? Men jeg tror, at der er mange, som der sådan ikke har helt præcis styr på, hvad er det nu? Sådan helt præcis det er. Fordi jeg tror ikke, jeg ved helt præcis, hvad det er. Jeg tror måske også, der er mange virksomheder, der misbruger det, så jeg har i hvert fald mistet mistroen til, eller mistet tilliden til det der begreb, så det betyder ikke så meget for mig, om der står fair trade eller ej. Jeg har engang købt noget body lotion, hvor der stod fair trade på, uden at jeg var helt 100% sikker på, hvad det var, men jeg vidste bare, at det var i forbindelse med, at det var noget godt, og det er noget, der det burde alt være. Hvis der stod en mælk, og der var en normal mælk, og der var en økologisk, og der var en fair trade, så er man nok til økologisk, også fordi det sådan, jeg synes, det er et eller andet dansk begreb, som man måske ved, der bliver ført lidt kontrol med. Jeg kan godt lide tanker om, at det jeg indtager økologisk, altså det synes jeg ikke, så jeg tænker over det. Jeg vil synes, det var et kvalitetsstempel i hvert fald, hvis jeg var på en café, og de sagde, at vi var økologiske. Det synes Jeg har også været i det ved Moder, hvor vi har haft noget økologisk tøj, en økologisk linje. Og jeg har ikke købt noget af det. Jeg har været hen og kigge, fordi det var økologisk, og tænkte, hvad er det her? Og så lige kigget, men det gjorde ikke, at jeg købte en skjorte frem for en anden. Altså hvis man vidste, hvis der sådan stod på selve tøjet, at det her er fremstillet af børn. Ja, altså hvis det var dokumenteret, hvis man ligesom vidste, okay, når du køber de der sko, så er det børn, der har det børnearbejde, så vil jeg ikke købe det. Det vil jeg ikke. Der er ikke så mange, som der kommer frem og siger, at vi bruger ikke børnearbejde. Nej. Så på den måde, så kommer det bare ikke ind i mit hoved, når jeg skal købe de her produkter, fordi der er ikke nogen, der siger, hey, vi gør det ikke. Altså jeg vælger ikke et par Nike-sko fra, fordi jeg ved, at der måske har været nogle sager med børnearbejde og sådan noget. Altså. Jeg har planer om, at jeg rigtig gerne vil være arkitekt, og der har været en meget stor debat om, hvordan arkitektur kan ligesom påvirke omgivelser, og hvad for nogle slags bygninger man laver. Altså det synes jeg er super interessant, og det kunne godt få mig til at søge noget i forhold til noget andet, når jeg engang er blevet arkitekt. Det er fedt, så vil jeg vide, at det var sådan en ordentlig arbejdsplads, jeg var på. Altså. Men stadig, altså hvis nu man kunne blive ansat hos Mærsk og få her mange penge, så ville jeg stadig gøre det, selvom... Det ved jeg faktisk ikke. Selvom det bare ikke er så miljøvenligt og sådan noget. Det tror jeg. Ja, det tror jeg. Helt klart. Når man kommer ud og uddannet af flere penge mellem hænderne, så kan man ligesom tillade sig mere i forhold til sin egen økonomi, fordi de ting er generelt dyre og økologiske og fair trade. Så ja, helt klart. Når man begynder at få flere penge mellem hænderne, når man er færdiguddannet på et tidspunkt, så tror jeg helt sikkert, at vi går mere ud af det. Ja, når man får et økonomisk overskud, så... Ja. Hvis jeg får... Hvis jeg bliver rig, så vil jeg bruge mange penge på det. Eller rig. Altså, hvis man har mange penge, så vil jeg helt... Hvis man bliver rig, altså. Ja. Ligesom kendte mennesker, de har... Hvis jeg vil være rig, så vil jeg ikke være nærig, så vil jeg støtte alt sammen.